jamen, du er kommet her i dag, fordi du skal have laserbehandlet din nærsynlighed. Kan du ikke fortælle lidt om dig selv og baggrunden for, at du har valgt at blive behandlet på nuværende tidspunkt? Jo. Jamen, til daglig så er jeg øjenlæge og arbejder på øjenafdelingen i Aarhus og øjenafdelingen i Randers. Og igennem årene så har jeg også sideløbende arbejdet lidt med laserbehandling af nærsynlighed. Så år tilbage har jeg siddet og hjulpet med forundersøgelser, opmålinger og kontroller. Og så har jeg fulgt det sådan lidt sideløbende på sidelinjen. Og nu er der så kommet nyere teknikker her i form af Smile i de senere år. Og der har jeg så kigget dig lidt over skulderen og set dig lave nogle behandlinger og hørt om resultatet. Og det tiltaler jo mig at kunne slippe for briller og kontaktlinser. Jeg bruger mest briller om dagen, når jeg er på arbejde, hvilket også fungerer udmærket, men i fritiden, når jeg laver diverse sportsaktiviteter, så har jeg stort ønske om at kunne slippe for briller og kontaktlinser. Kan du fortælle lidt om, hvorfor, hvad det er ved smileteknikken, der ligesom tiltaler dig som fagperson? Ja, man kan sige, det er bare lidt lureren ved den tidligere teknik, hvor man lavede en lap. Det med, at lappen uger, måneder og år efter, i værste tilfælde, kunne gå hen og blive reddet løs, det var ikke helt så tiltalende, synes jeg ikke. Så nu hvor man så laver et meget lille, diskret indgangsport op under øjenlåget, og man slet ikke har nogen lap, det tiltaler mig meget. Sæt dig stille og roligt op på siden af lejet her. Lige og sund dig lidt her. Sæt dig der stille og roligt. Har du slemt? Nej. Nej? Hvad? Gjorde det ondt? Nej, det gør ikke ondt. Hvad så? Nej, det er jo bare en lidt speciel oplevelse, og noget kommer så tæt på øjet, ikke? Og så kunne du mærke lidt, at jeg trykkede på øjet? Eller sådan? Nej, det var ikke galt. Det var ikke galt. Men jeg rykkede lidt på det. Ja, det er jo heller ikke galt. Det er lidt, når man kigger på det grønne lys, og så forsvinder det. Så mister man lidt det, man kigger på, og det er ikke helt så rart en fornemmelse, fordi... Nej. Så man vil gerne styre det selv. Man vil gerne styre selv og holde øjet, så er man sikker på, at man ikke bevæger det. Okay. Så når det så bliver vidt sammen, så er det lidt sværere at have fornemmelse for, at man ligger helt stille. Ja. Så. Kan du se noget nu? Ja, det kan jeg. Men det er tungt. Det tog ud, ja. Togen letter over de næste par, ja faktisk dage. Men nu er det jo meningen, at du skal hjem og ligge med lukkede øjne i 3 timer. Ja. Fordi om 10 minutter, så begynder du sådan at have fremme det fornemmelse i øjet, fordi at jeg har jo lavet nogle små sår på dine hornhinder. Ja. Hjem og ligge i 3 timer allerede der, når du vågner, så vil det være mere klart. Og så vil du ikke have knap så meget fremme det fornemmelse allerede i morgen tidlig. Der vil ikke føle særlig meget, men så forhåbentlig rigtig godt syn. Tirsdag. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til ham, om det gør ondt, eller hvad ved jeg, hvad man kan finde på at stille? Tak, det har været roligt. Tak, det har været roligt. Jeg holdt Martin var en meget, meget dygtig patient, kan man sige. Han er dygtig til at samarbejde, lå meget roligt. Rolig vejrtrækning. Hvad var refraktionen før? Minus 3, minus en halv. Så 40 grader på den ene side og 80 grader på den anden. Så han kunne ikke få det over det offentlige? Nej, det er over minus 6. Så, ja.